Hvad tror du det er? Den du lige har. Hvad ligner det? Det er der på siden. Hvad ligner det så? Muska. Nej, ja. Jeg tror det er et slips med, hvad hedder de? Nå, jeg troede det var et udråbstegn. Nej, det er et slips med, hvad er de hedder? Jeg tror hvis det var. Ja, det er. Så bare ryster han lidt. Ja. Ja. Det er et slips. Hey, jeg bliver smart. Ja. Hvad skal du så have dine tøj på? Lige et øjeblik. Tror jeg. Ja, det er vist også Transformers, det der. Ej, det er mere pænt skrifter det hele. Og den er fra, lige et øjeblik, hvor han stille. The Voltron Flophouse og Loot Crate Exclusive, det vil sige, den kan ikke købes i butikkerne. Nice! Hvad er det? Sådan kort. Er det kort? Tror jeg. Eller nej. Spil. Det ligner et spil. Nej, der står analog på det, så den her kan garantere åbnes. Det ligner jo en gammel spillekapsel, må jeg nok være ærlig indrømme. Der er en ting til her, jeg tror. Ja. Det er der en forklaring på, hvad det er. Høretelefon og En pistol. pistol. Nej, det er ikke høretelefon. Så står der Fire Hunt. Det er hænder. Og det er en figur, man kan lave. Nu skal du se. At det er svært for mig at lave den her, når jeg sidder med den i... Skal jeg lave den? Ja, du laver den. Ja. Dernede skal fødderne i hvert fald være. Og så hænderne her. Nå, så der skal hænderne sidde. Og her. Nå ja, der er øjnene jo. Ja. Jeg tror ikke, fødderne skal vende sådan der. Det er svært at sætte i. Lidt. Husk det. Og så kan han selvfølgelig have pistolen i hånden. Mhm. Sådan her. Ja. Det er Minecraft-briller. Ja, Minecraft-solbriller. Sådan her. Og der står også Loot Crate Exclusive på den. Nice. Nej, det er sådan en lille tegneserie. Prøv at åbne. Så er der også en skabelon med til den. Til talebobler og sådan noget. Så siderne er simpelthen inddelt, og alle mulige talebobler, så man kan lave sin egen tegneserie. Badges. Og det er Loot Crate Rewind, fordi det er det, de kører lige for tiden. Og så... Månedens hæfte, der fortæller, hvad det hele det er. Ja. Nice. Og så kommer den spændende. Star Wars nummer 1. Og igen en Loot Crate Exclusive, så det kan heller ikke fås andre steder. Ej, det var rigtig, rigtig lækker pakke, der var den her gang.
Og hvad med kassen? Er det Der noget er bestemt? så plads til figuren til at stå. Ja, det er sådan en lidt en gammel spillekonsol. Ja. Ja. Fedest.